Hun er bare stridende. Ja. Ja, du skal ned. Bilen er den her. Ja. Hvad sauce har du til? Hvad med den gule løgn? Den får jeg ikke. Nej. Det er jo ikke rigtig meget, de her, det er jo bare lidt træning. Gider de ikke æde, fordi der er sand på den? Ja, de skal helst ikke æde det, når der er sand på. Men det gør de jo også ude i naturen. Faktisk også indenfor det kan vi godt lave der kan hun godt dække. Altså komme helt ned. Kan hun det? Ej. Men det kan du ikke her, fordi du kan ikke få kylling helt dernede. Så lige så snart hun kommer ind, så får hun